Brøndby skal lykkes med at bremse Aabs stærke individualister, hvis holdet skal have noget med hjem fra mandagens opgør i Aalborg, mener Christian Nørgaard. Så Brøndby har de 3 point med hjem fra Aalborg på mandag, skal der sættes en stopper for spillere som Kasper Kusk, Edison Flores og Jannik Pohl. Det mener Brøndbys styrmanden Christian Nørgaard. Vi kan bruge sidste kamp i den forstand, at vi gjorde en rigtig god figur, til trods for at vi var en mand mindre store dele af kampen, siger han til klubbens hjemmeside. For os handler det om, at de ikke må få lov til at sætte deres gode individualister op, for vi har set, at de kan gøre ondt. Men ellers skal vi jo bare fokusere på vores eget spil, ligesom vi lykkedes med så godt hele sæsonen. Kampen i Aalborg er også startskuddet for Brøndbys guldjagt i mesterskabsspillet, og Nørgaard er glad for den position, holdet har spillet sig i forud for de 10 afgørende kampe i forhold til sidste år, hvor vi lå lidt i ingenmandsland med mange point op til førstepladsen og mange point ned til tredjepladsen, har vi nu alt at spille for, både i ligaen og i pokalen. Der er alt at spille for i hver eneste kamp, og det bliver en mega fed oplevelse, siger Nørgaard. De 2 første indbyrdes opgør mellem Brøndby og AaB i denne sæson er begge endt uafgjort. Stream BR NBIFAC Horsens PJ Sport Player.